Velkommen til et nyt afsnit af Extraordinary. Jeg er din vært, Jonathan Løv, og vi lover dig som altid ekstraordinære gæster og jordnære samtaler. Dagens gæst er Mads Nipper. Mads Nipper startede sin erhvervskarriere hos Lego Group i 1991 som mediekonsulent. Da han stoppede i 2014, var han blevet CMO i virksomheden og fik herefter jobbet som administrerende direktør i Grundfos. Mads Nipper var hos Grundfos frem til 2021, hvor han blev udnævnt til administrerende direktør og koncernchef hos Ørsted. Et job, han bestrider den dag i dag. Først og fremmest, Mads, tusind tak for, at du vil være med, og jeg kommer til at starte episoden her, som vi starter de fleste andre episoder. Og nu hedder podcasten Extraordinary. Vi har ekstraordinære gæster inde, men jeg lover også altid, at vi har jordnære samtaler, uanset om det er tech-ledere eller det er topchefer som dig. Og derfor er mit første spørgsmål en kombination af de her to med ekstraordinære og jordnære. Så jeg vil gerne starte med at spørge dig, hvad er du ekstraordinært optaget af for tiden, og hvordan forsøger du at arbejde med det på en jordnær måde, både for dig selv og andre? Ja, det er jo et stort spørgsmål at starte med, Jonas. Tak for invitationen. Det jeg er ekstraordinært optaget af, det er at gøre mit absolut bedste til at navigere Ørsted. Faktisk på vegne af hele vores industri, succesfuldt igennem det, der må beskrives som en ret turbulent periode for vedvarende energi. Altså, hele verdens grønne omstilling er jo et ikke specielt enkelt sted, til trods for, at det vokser, heldigvis. Det erkendte behov er langt de fleste steder større og større, og alligevel er der mange ting, som besværliggør det, deriblandt høje renter, mange andre helt forståelige prioriteter, udstyr til vedvarende energi, som er blevet meget dyrere. Og det med at navigere det på en god måde, så det ikke bare bliver at skynde sig med et resultat, som ikke er skalerbart, men at få genskabt en skalerbar industri, det er en ekstraordinær udfordring, som jeg bruger ekstraordinært meget krudt på, samtidig med, at jeg selvfølgelig gør, hvad jeg kan overhovedet for generelt at lede vores virksomhed sikkert. Og den måde, jeg forbliver jordnær på, det er ved at hele tiden at gøre det så praktisk som muligt. Altså, vi taler om problemstillinger, som potentielt jo er, ja, hvis vi skal svinge os helt op på den store klinge, er en betydelig del af at redde planetens ve og vel. Og alligevel så står vi med nogle meget konkrete udfordringer og problemstillinger. Det at prøve at oversætte det til menneskesprog, oversætte det til bidder, vi kan overskue, og få lavet konkrete tiltag og handlinger ud af det. Det er en måde at gøre det jordnært på, fordi det er meget, meget nemt at fortabe sig så meget i de helt store spørgsmål, at det faktisk kan blive lidt uoverskueligt. Så det er min måde at forsøge at gøre det på, hvilket også hjælper, synes jeg og tror jeg, både mig selv, men så sandelig også både hele min organisation og dem, vi taler med. Jeg ved, der er mange, der sagde, at jeg skulle have dig med som gæst, så er der mange, der er fascineret af det her liv som CEO og topchef, og gør sig nogle forestillinger om, hvad er det måske egentlig for en størrelse? Fordi man kan sige, at den jordnære del, det er jo mennesker som du og jeg og alle mulige andre, så der er de ting, der nu skal klares i løbet af en dag. Man skal forhåbentlig have noget ordentligt kost, og man skal have noget søvn og så videre. Men hvis man tager de dele fra, som folk nok kan relatere sig til, hvordan ser sådan en dag ud? Er dine dage... Jeg spurgte en af mine venner, og så sagde han, at han sidder formentlig i møder hele tiden, og så mødes han med verdensledere. Er det Mads Nippers hverdag, eller er det helt forkert gættet? Det er simpelthen ikke helt fuldstændig forkert. Nej, altså, men det vigtige, apropos din indledning til spørgsmålet, det vigtige er jo, at dagen starter jo heldigvis før jeg starter på mine møder. Altså et af de privilegier, man ikke har som topchef, det er sådan at have helt fri. Det har man aldrig sådan helt, og det er ikke noget, jeg siger for, at man skal have ondt af hverken mig eller andre med tilsvarende jobs, men
Men jeg tror, Lars Rasmussen fra Koloplads en gang sagde det der, man ved ikke helt, hvordan det er at være topchef, før man har prøvet at være topchef. Og det er faktisk ikke helt forkert, for jeg har jo været nummer 2 eller 3, eller hvad pokker man med i virksomhed i mange år, og der er en forskel. Men dagen starter tidligt, og den starter med, at jeg sammen med min kone næsten altid, når jeg ikke rejser, står op og får en kop kaffe og lige vender dagen og går en tur med hunden og kommer i gang. Og det med at komme godt i gang betyder faktisk utrolig meget. Tror jeg, det sætter kadencen for hele dagen, og det er hvad enten er hjemme eller jeg rejser. Og så starter dagen jo typisk sådan ved 8:30-9, og der er mange møder. Jeg forsøger at have et par timer blokeret, hvor jeg i løbet af dagen, hvor jeg ikke har møder, og det er der, hvor jeg både tænker mig om for at løse noget af det, der måtte være kommet ind, som er akut, eller på anden måde bare lige sådan har et mentalt break, så jeg ikke bare kun går fra møde til møde. Og så mødes jeg. Jeg har det store privilegium at mødes med mange betydelige mennesker. Jo ikke kun verdensledere, men også mange betydelige interessenter. Husk, vores kunder er jo for en stor del af vedkommende, det er jo lande og stater rundt omkring i verden, så der er helt naturlig omgang med det. Når du så går en tur med hunden, er du så samtidig på din smartphone, eller har man også den mulighed, at man kan være offline i løbet af en dag, som altså det er du selvfølgelig til møderne, men ud over dem? Ja, det ærlige svar er nok, at det er lidt en kombination. Altså, jeg er meget bevidst om, at det eneste rigtige, det er at lade være med at være det, for så meget haster de mails alligevel ikke altid. Men nogle dage, så må jeg sige, så gør det ikke noget at få en rullestart ved at komme ved lige at have et endnu bedre overblik over det. Så ja, jeg gør det en gang imellem, men det med lige at kigge op og på den her tid over lige se stjernehimlen eller se de røde blade falde af, det er i virkeligheden også utrolig vigtigt. Altså jeg har jo personligt kæmpe respekt for gode ledere, og mit indtryk er, nu har jeg af gode grunde ikke haft dig som chef, men jeg har nogle gode venner, der arbejdet ved Lego, hvor du også har været en af cheferne, og kun havde gode ting at sige. Og jeg er selv iværksætter, jeg har startet 4 vækstvirksomheder, og som iværksætter, der går man fra den der besynderlige rejse med at have en idé, prøve at bygge den til en virksomhed, og så begynder der at komme medarbejdere, og så det jeg egentlig startede med at tænke, jeg var god til at udvikle produkter og fortælle historier om dem, pludselig skal jeg så til at i gåseøjne lege leder, og jo bliver vi flere, hvad var 35 en af mine gamle virksomheder, så skal jeg jo til at være chef for dem. Og så har jeg bare måttet erkende, jamen det er ikke det, jeg er bedst til. Så i min gamle virksomhed, der valgte jeg også at fyre mig selv som CEO, og så finde en, der var bedre til det. Min gode kammerat, jeg havde startet den med. Ja. Hvornår fik du dit første lederjob? Altså har du været leder fra starten af, eller har du også været medarbejder, om jeg så må sige? Jamen, jeg har været, ja, faktisk, så fik jeg det næsten fra starten. Og det var, jeg tror, jeg var sådan en almindelig medarbejder, så at sige, i omkring et års tid. Og så skulle min chef på barsel, og så spurgte min chef, jeg sagde, kunne du lokkes til at tage det her i mellemtiden? Og det gjorde jeg så, og så har jeg egentlig været leder siden. Så jeg har egentlig været leder i pænt over 30 år, og har egentlig ikke prøvet så lang tid at være og ikke have et ledelsesansvar. Men jeg har altid synes utrolig godt om det. Og jeg tror, det var en rigtig god start for mig at komme ind i et lederjob til låns. For jeg gjorde mig ikke noget begreb om at sige, nu skal jeg godt nok sørge for, at jeg får beholdt det her og får udvidet det. Jeg tænkte egentlig bare, hold da op. Jeg tror, jeg ved om ikke, jeg har været lige blevet 26 år på det tidspunkt og tænkte, nu, det er jeg ikke sikker på, at jeg føler mig helt klar til det her. Og det betød så også, at jeg gik til det med sådan en meget stor ydmyghed, for det var de kolleger, jeg sad med i afdelingen, som jeg lige pludselig var sådan en slags lånechef for. Og det tror jeg egentlig formede mig pænt meget som leder, hvor jeg siger, at jeg skal jo ikke til at være den store chef for dem, jeg er jo bare Mads. Og det har jeg egentlig forsøgt sådan at holde lidt fast i at sige, jeg er bare Mads, og så har jeg bare fået bedre og bedre løn og flere kolleger, der arbejder for mig, ikke? Og så er det egentlig vokset, men forsøgt at holde fast i det her og sige, det gør ikke noget,
at se sig selv som bare Mads, men i en version, der jo så efterhånden har et relativt stort ansvar. Hvor stor er forskellen på at være leder i, nu er jeg ikke sikker på, om det gik godt for Lego i alle årene, men da du var hos Lego, det var en virksomhed, der har haft gang i den, udviklet sig, haft leveret gode regnskaber osv., og så kommer du over i en organisation nu, der jo er udfordret, hvor du som topchef, som en af opgaverne har at skulle skære organisationen til, eller hvad man nu siger i business lingo. Hvor forskellige har de ledelsesopgaver været, som du sidder med hos eksempelvis Lego og så nu ved Ørsted? Jamen, jeg havde jo det store privilegium at være leder i, som sagt, over 20 år i min Lego-tid, og det har formet mig utrolig meget som helt grundlæggende som menneske, men også som leder. Og det store privilegium, jeg havde, det var både i en periode, hvor det gik sådan jævnt, i en periode, hvor det gik helt forfærdeligt, hvor virksomheden jo var i en livstruende krise, og i en periode, hvor det gik ekstremt godt, altså bedre end de fleste kan forestille sig. Så man kan sige, selvom det var den samme virksomhed, og det var i forskellige jobs, så vil jeg sige, at jeg var så privilegeret at få så meget læring med fra stort set, jeg vil sige, både noget, der ligner ligeudkørsel, fald fra en klippe, og så en ekstremt succesfuld optur. Og derfor så føler jeg mig egentlig ikke på den måde sådan uforberedt til noget som sådan med at sige, det var svært med en krise, og desværre har det er både det at ansætte mange mennesker, men som sagt desværre også det at sige farvel til nogen, fordi virksomheden har vokset sig for stor eller kompleks, eller begge dele, eller det bare er helt nødvendigt. Det har også været en del af min hverdag i perioder i over 20 år. Så på den måde er der ikke noget specielt ved den situation i sig selv. Jeg spurgte dig, inden vi gik i gang med at optage, jeg fortalte dig først, at jeg har prøvet nogle gange i mit liv på grund af arbejdspres, men selvfølgelig også på grund af min måde at håndtere det pres på, og både det, der kommer udefra og indenfra, har været syg med stress alvorligt. Begge gange gik det over i en depression, så jeg måtte trække stikket i næsten et år. Man kan sige, det er jo et relativt pres, man sidder med der som iværksætter i en vækstvirksomhed. Der vil være nogle venturekapitalister, som siger, at du skal arbejde også, selvom du ikke kan. Men det er trods alt, hvis man skal se det i det store billede, et begrænset pres at have med, lad os sige, 20 medarbejdere, holdt op imod i hvert fald i skala det pres, som du sidder med som topchef for så mange medarbejdere og så stor en milliardomsætning. Og alligevel så sagde du jo også til mig, jamen du håndterer det her pres, du bliver ikke syg af det, og så bliver jeg både nysgerrig på egne vegne, men også på lytterne og seernes vegne. Hvad er de redskaber eller mindset-tilgang, du har tillært dig, som gør, at du kan navigere i det der, uden at måtte trække stikket og være væk i lang tid? Jo, men lad mig skynde mig at sige, Jonathan, at jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg vil have nemmere på nogen måde ved at håndtere det pres, som slog benene væk under dig som iværksætter. Faktisk har jeg en afgående dyb respekt for iværksættere, fordi de sætter, langt de fleste af jer sætter alt på et bræt. Det er jeres forretning, det er jeres ansvar, både fuldstændig entydigt. Og selvom jeg er topchef, så føler jeg mig jo helt fundamentalt som en del af et hold. Altså jeg føler, at jeg har 8.500 sæt hænder i ryggen, som vil det, og som kan det, og som bliver betalt for det bedste. Og vi er alle sammen en del af det her hold. Og det er ikke min virksomhed. Jeg er aktionær i selskabet, men jeg ejer en lille bitte fli. Og dermed ser jeg meget mere mig selv som, kan du sige, som dirigent af et orkester, som er dygtige, utrolig dygtige på hver deres måde. Hvor hvis jeg sad med 10 eller 20 mand i en virksomhed, som jeg selv har skabt, og selv føler et ultimativt ansvar for, så tror jeg faktisk ikke, det presser mindre. Og det siger jeg ikke for at få dig til at føle dig godt tilpas. Jeg tror ikke, man kan måle pres
i størrelse og antal, altså hvor stor en virksomhed det er, eller hvor mange medarbejdere der er. Jeg tror simpelthen, det er, hvordan det føles. Og der tror jeg, at topchefens store privilegium, det er, at tyngden på skuldrene er jo enorm. Men følelsen af at have indflydelse på det, som jo er den anden halvdel, så vidt jeg forstår det, af det, der slår benene væk under mennesker. Et, det er presset, det andet er at sige, har jeg indflydelse på min situation? Og der er topchefens privilegium, jeg har jo vældig stor indflydelse på, hvad der sker. Så selvom presset er enormt, så længe jeg ikke føler mig at sige, nu er jeg bare offer for nogle omstændigheder, så tror jeg også, det er nemmere at navigere. Men altså, der er perioder, hvor det er, hvor det selvfølgelig også er langt sværere. Altså, jeg havde personligt en periode i 2022, hvor det pres, der var et, kan du sige, meget, meget bredt og offentligt pres i forbindelse med, at vi havde en langsigtet kontrakt om at aftage gas fra Rusland, da krigen brød ud. Og jeg lykkedes simpelthen ikke med at forklare, hvorfor det ikke bare var en, vi kunne gå fra. At det var en kontrakt, som var lavet under schweizisk lov, og selvom vi sagde nej til at have den, så skulle vi alligevel betale Rusland for gassen. Og det gik helt galt. Jeg er normalt ellers en relativt fornuftig kommunikator, men det lykkedes mig ikke at forklare, og så blev jeg i ugevis, jo fordi vi alle havde følelserne uden på tøjet, og har det stadig i den forfærdelighed, som krigen jo er, så blev jeg jo, kan du sige, beklikket på mine helt fundamentale menneskelige og ledelsesmæssige værdier. Og det har jeg aldrig prøvet før i 30 år. Og det er det tætteste, jeg har været på at få slået benene væk under mig. Med at det siger, jamen, en ting er at blive som at få at vide, at du er ikke dygtig nok, eller nu træffede du en forkert beslutning, eller hvordan kunne du finde på det her? Men når det er noget, som går ind og udfordrer helt fundamentalt på det, jeg har forsøgt at være vogter over, nemlig anstændighed og ordentlighed og menneskelighed i ledelse. Når man ligesom, når det kan forsvinde, eller i hvert fald sådan, at jeg opfandt, at det forsvandt som dug for solen, det var rigtig hårdt ved mig i nogle uger. Og så er det ligesom at sige, så begyndte der at blive en forståelse, og så gik det væk, ikke? Men det er det tætteste, jeg har været på, hvor jeg siger, det her det er jeg ikke sikker på, at jeg kan holde til, fordi det blev personligt i en grad, som jeg slet ikke har prøvet før. Det er interessant, når jeg tænker på dig, uden jo at kende dig personligt, men når jeg også spørger folk omkring, hvad de opfatter dig som for en person, så er det jo meget det her med det menneskelige og det autentiske, hvilket jo er et kæmpe kompliment. Og så samtidig, så er det jo en benhård businessverden, hvor jeg vil også sige, at jeg har boet i Silicon Valley også. Altså, der er jo også mange, der overlever i den verden, fordi de nu, for at sige det, som det er lidt afstumpet. Der er jo også en overvægt af psykopater i nogle former for direktørstillinger og så videre. Og på en eller anden måde, selvom det måske ikke er så behageligt at tænke på, så forstår jeg jo godt, hvordan de navigerer igennem det. Ja. Fordi de tager det jo ikke ind. Nej. Er din værktøj eller tilgang så en kombination af det her med at have et kæmpe ansvar for Ørsted, man alligevel tænker, at du ikke er lige med det, samtidig med, at hvis du kan holde fast i den ordentlighed og agere på, jamen så er det, du ligesom har kontrol over, så kan man sige, det andet kan du selvfølgelig påvirke som topchef, men dybest set er du jo også i en verden, hvor der er en masse agendaer, som er uden for ens kontrol, som jo også kan stresse nogen. Altså de fleste kan jo reducere stress ved at i hvert fald bilde sig ind, at de har kontrol over deres liv, også selvom man måske ikke har det. Ja, men altså, jeg tror, altså jeg tager ting ganske nær, men jo med erfaring og med at have prøvet ting mange gange, så bliver jeg også bedre til at sige, til ligesom at få sagt, hvorfor er det, jeg gør det. Altså jeg tror utrolig meget på hvorfor. Altså man skal hele tiden spørge sig selv, hvorfor gør jeg noget? Ikke kun, hvad gør jeg? Og derfor forklare at sige, hvis jeg for eksempel skal stå i spidsen for at sige farvel til en lang række medarbejdere, som egentlig ikke har gjort noget som helst andet end deres bedste,
så er det jo ikke at sige, jamen, tough luck, det var uheldigt for jer. Så er det at sige, nu skal I høre, virksomhedens situation er denne her. Vi vil alle sammen det ubetinget bedste for, at den her virksomhed klarer sig godt igennem den her situation, styrker sin konkurrencedygtighed og gør det, der er rigtigt, for at kunne blive ved med at være en fantastisk virksomhed, der både gør noget rigtig godt for verden i forhold til vores formål, og en verden, der kun kører på grøn energi, men også at være en fantastisk arbejdsplads for tusindvis af mennesker i fremtiden. Og derfor det at undlade at tage de svære beslutninger for de få, og jeg ved godt, det lyder barsk at sige de få, når det ofte er hundredvis af mennesker, der har konsekvensen. Men hvis det er prisen for at sikre, at vi de næste mange årtier har en fantastisk vigtig arbejdsplads for de mange, altså de tusindvis, så er det rigtige at gøre alligevel. Og jeg skal kunne forsvare, ikke bare over for mine medarbejdere, jeg skal også kunne forsvare over for mig selv, for at kunne være i min ledelsesrolle med integritet. Hvorfor er det her helt fundamentalt det rigtige at gøre? Ikke nødvendigvis for alle. For den, som mister sit job, eller får et mindre job, eller et mindre spændende job, synes naturligvis ikke, at det er nogen gevinst. Men så længe jeg med integritet kan kigge mig selv i spejlet, og mine direktionskolleger i øjnene og sige, det er det rigtige for virksomheden, og dermed for de mange, så kan jeg finde en helt anden ro i de beslutninger, uanset hvor vanskeligt det er. Hvad gør du, når du er i tvivl? Hvem snakker du så med? Er det konen derhjemme? Jeg går ud fra, at hunden ikke siger så meget jo. Jeg er hele tiden i tvivl. Jeg har ved tidligere festlige lejligheder talt om tvivlens nådegave. Men man må aldrig nogensinde sætte tvivl lige med ubeslutsomhed. Fordi jeg kan ikke have det her job, hvis jeg er ubeslutsom. Jeg kan ikke have det her job, hvis ikke jeg har en vis portion mod til at gøre det, som heller ikke er den nemmeste vej. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Og derfor jeg ser helt grundlæggende tvivlen som en gave. Fordi der er ingen mennesker, der er ufejlbarlige, og sidst af alt mig selv. Og tvivl gør for mig at sige, at jeg bliver mere nysgerrig. Både på mine egne refleksioner, men i særdeleshed også i dialogen. Og min hjerne er sådan indrettet, at jeg tænker bedst og klarest i dialog med andre mennesker. Og der er det klart, at dem jeg taler allermest med, er jo mine ledelseskolleger i Ørsted. Det kan være min bestyrelsesformandskab. Det kan også være min kone med nogle ting, som ikke er dybt kontroversielle eller fortrolige. Sådan en grad, jeg slet ikke engang kan nævne det privat. Men det er, men jeg er utrolig privilegeret af at være omgivet af mennesker, som inspirerer mig. Og det er ikke kun til at få store nye idéer, det er også til simpelthen at hjælpe med at samle tankerne omkring meget komplekse emner. Så uden dialogen vil jeg være en rigtig dårlig version af mig selv, for jeg er ikke typen, der bare sætter mig ned og tænker store tanker og får løst alting i mit eget hoved. Hvordan håndterer du så situationer apropos dialog, hvor du godt et eller andet sted ved, at det er nødt til at ende et sted? Det kunne jo for eksempel være, at det er nødt til at ende med fyringer, men det kunne også være, at det er nødt til at ende med noget mere positivt, at vi skal derhen. Så du ved godt på en eller anden måde, at når du går ind i en dialog, så er der noget, som er din opgave som topchef, og jeg ved ikke om få igennem er det rigtige udtryk, men i hvert fald et endepunkt, I er nødt til at nå, men samtidig så har folk behov for at føle, de måske er med i en dialog eller en proces, hvor et mål er givet. Hvordan håndterer du sådan nogle situationer? Jamen, det er faktisk ikke de sværeste. Det er ikke det sværeste for mig, fordi jeg har det egentlig bedst med, når vi fælles træffer en beslutning. Altså, jo mere sådan en beslutning, den kommer mere eller mindre direkte ud af dialogen, hvor man siger, jamen så i lyset af den her dialog, så gør vi jo så sådan her. Jo mere logisk en konsekvens det bliver, jo nemmere er det. Og det sker relativt ofte. Og det har den store fordel, at så vil de mennesker også følge med at sige, det er også min beslutning. Det jeg har, jeg vil ikke sige sværere ved, men det der er den situation, som også opstår, det er at sige, hvis der er en dialog, hvor vi ikke rigtig bevæger os i nogen bestemt retning, og så jeg siger, godt, nu er vi så færdige med den her dialog. Nu har vi talt længe nok om det her,
Og nu har vi hørt begge synspunkter, og det vi gør, det er så det her. Og det har jeg lært faktisk igennem mange års erfaring, at det er ikke noget, man skal have det dårligt med. Altså, fordi de andre mennesker i det rum vil næsten altid sige, Gud skal takke og lov, så fik vi lov til at snakke om det, men det værste, vi kunne gøre, det var at blive ved med at snakke om, for vi kommer ikke videre. Og dermed er der nogen, der skal træffe en beslutning. Så altså, der var en lang periode, hvor jeg egentlig sådan sagde, jeg vil egentlig helst ikke ligesom gå ind og tage den her stilling. Men jeg har lært, at i mindst 9 ud af 10 tilfælde, der siger alle, der er i rummet, de siger, alle tiders. Det var ikke nødvendigvis min foretrukne beslutning, men det vigtige er, at der bliver truffet en beslutning, lad os komme videre. Så det har jeg egentlig lært at gøre i en grad, hvor det falder mig faktisk helt naturligt. Og en del af svaret så også, at folk... Jeg spørger, fordi sidste uge havde jeg fornøjelsen af at være hos Ørsted. Der var nogen, der hedder Noka, som er sådan et netværk for mennesker, der arbejder med HR-chefer typisk, og de lavede et arrangement, jeg tror, der var 400 gæster, og vi var hos jer nede i fede lokale med den store skærm, og der var også en, der fortalte lidt om Ørsted, og jeg var så hyret ind som en af speakers, så jeg skulle tale om mindset, som jeg har skrevet en bog ud fra Listen Louder, som dybest set udsprang af et studie fra USA, som viste, at den gennemsnitlige leder lytter i 18 sekunder, før de afbryder en medarbejder. Ikke særlig lang tid. Så tænker jeg, der er et eller andet i det her, samtidig med, at jeg godt kunne gribe mig selv i nogle gange og lytte for at svare, frem for rent faktisk at lytte for at forstå. Og der var så en fra publikum, der spurgte, jamen, giver det overhovedet mening, hvis du sidder i en samtale med nogle medarbejdere, og du ved egentlig godt, hvor I skal hen, men samtidig så siger du det der med, at du vil også lytte til dem. Hvorfor overhovedet lytte til dem, hvis du har truffet beslutningen? Og der var min pointe jo så, jamen det kan man jo så udfolde i mange måder at sige, jamen hvorfor overhovedet give en ansøger andet end et standard afslag, hvis de søger, eller hvorfor overhovedet tage en samtale med en, hvis du ved godt, at du kan ikke give dem lønforhold. Eller hvad det nu måtte dreje sig om, jamen der har jeg i hvert fald selv erfaret, jamen det der med, at folk bare i gåseøjne føler sig hørt og set og forstået, det kan forløse meget i forhold til, når der så ender med at blive truffet en beslutning. Både en, de er enige med og uenige med. Hvordan er dit syn på det i forhold til vigtigheden af at lytte, men også i de situationer, hvor du kan lytte, men du skal træffe en beslutning, der måske går imod noget af det, som de har sagt? Ja, men den er ikke meget anderledes end det, du giver udtryk for. Altså, fordi en dialog er også en mulighed for at rationalisere, hvorfor man træffer en givet beslutning. Hvis man bare kommer ind og siger, jeg har besluttet, at vi skal gå til venstre. Hvis der så sidder et menneske og så siger, jeg er helt overbevist om, at det rigtige havde været at gå til højre, så uanset om man egentlig har besluttet sig for at gå til venstre, så er det ligesom at sige, jeg vil faktisk godt høre, hvorfor du synes, vi skulle gå til højre. Og så tror jeg, kunsten er, og det tror jeg, det er en af de ting, jeg heldigvis godt kan finde ud af, det er ikke at være for stolt til at ændre min holdning, hvis jeg hører noget, som er mere intelligent, end det jeg selv har tænkt over. Så jeg synes, det jeg sjældent har tålmodighed for, det er, hvis der er nogen, der bliver ved med at give forskellige argumenter for, hvorfor vi skal gå til højre, når egentlig ikke føler, at vi bliver klogere, men bare bliver ved med at enten at gentage det samme, eller variationer over samme tema. Jeg siger, det behøver vi ikke at botanisere mere i nu. Men jeg har ofte kommet ind i en diskussion, hvor jeg egentlig har besluttet mig. Men så hører jeg dialogen og siger, det er faktisk et virkelig godt argument. Så bliver jeg enten i tvivl, så jeg ikke helt ved, hvor vi skal hen igen, eller skifter retning og siger, jeg er faktisk enig med dig, lad os gå den anden vej. Og det tror jeg er en chefs og en topchefs fornemmelse opgave, det er både at have evnen til, baseret på ganske lidt information, og danne sig en holdning, eller kalde det en beslutning, eller en foreløbig beslutning, eller en retning, men alligevel fastholde en evne til at både lytte, men også at være forberedt på at ændre den. Og det er, min erfaring siger mig, at det er specielt vigtigt, når man er under maksimal pres,
Fordi man bliver mindre nysgerrig, man har mindre tid, man lytter mindre, når man er under maksimal pres. Men paradokset er, at det er der, man har allermest brug for at lytte. Men det er ikke nogen nem knude. Fordi når man føler alt ramler, der er ekstremt tidspres. Jeg har kun lige de der 2 minutter, hvor jeg både når og skal tale med en og ud og tisse inden næste møde, som jo også er super vigtigt. Hvis der kommer en og siger, har du lige 2 minutter, så er det, man ofte siger, ej, det har jeg faktisk ikke. Derfor er det, det er mange ting, jeg siger. Uanset hvor presset man er, sindssygt vigtigt stadigvæk at have muligheden for dialog. Det kan godt være, at den ikke kan blive så lang. Når man lytter, så selvom man føler, at man har truffet en beslutning, så lyt alligevel lige den der ekstra spids, der gør at høre, om der kommer et bedre argument. Det er i hvert fald min værktøjskasse. Jeg har et spørgsmål, jeg gerne vil stille dig, fordi til den her event hos Ørsted, der brugte de sådan et værktøj, der hedder Slido, hvor publikum kunne stille forskellige spørgsmål, og så snakkede jeg med arrangørerne om, nu kunne det jo være meget fedt, når det nu var hos Ørsted, at jeg tog et af dem med, og så stillede der i dag. Og temaet for arrangementet var arbejdsglæde, men også arbejdslyst. Ja. Så pointen var, at hvor glæde, det kan afhænge af nogle ydre faktorer, det kunne være vækst og succes, så lyst mere noget med motivation, altså sådan en grundlæggende følelse af mening og relationer. Og spørgsmålet, som der så er en af de glimrende deltagere, som stillede, det var så, hvordan balancerer Ørsted, og der er det jo så, nu er du jo så repræsentant for Ørsted her i podcasten, hvordan balancerer I den her kortsigtede arbejdsglæde, men mere langsigtede arbejdslyst, når omverdens opbakning ikke længere er så solid, som den måske har været? Ja. Jo, men altså al vedvarende motivation skal komme indenfra. Vi kan alle sammen blive altså både for vores forfængelighed plejet og blive motiveret af, når der er nogen, der siger, ej, hvor gør I det fantastisk, eller hvor har du bare gjort det virkelig godt, og ej, det må have været svært, men I klarer det alligevel. Det giver jo de der endorfiner i kroppen, og det er fantastisk, men det er kortvarigt. Så kommer den anden, lige om næste gang du kommer rundt om et hjørne, hvor der er en sten, som du cykler ind i, så siger man, det var svært alligevel, og gav videre, om jeg skuffer næste gang, og så videre. Det er menneskeligt, og at eksterne stimuli, de holder kun så længe. Og derfor så tror jeg, at kalde det arbejdslysten eller den dybe indre motivation er nødt til at skal være der. Og det paradoksale er, at det er jo en dybt intens personlig ting. Altså du kan ikke diktere arbejdslyst, men alligevel bliver den utroligt påvirket af kollektivet, i hvert fald for de mange. Altså jeg havde i min grundforsdag, hvor jeg havde privilegiet at være 6-7 år, før jeg kom til Ørsted, der var når vi havde 25, 40, 50 års jubilæer, så var der altid en reception og en privat reception med direktionen, eller repræsentanter for direktionen. Så jeg har haft privilegiet at sidde med dusinvis af jubilæer, kun med dem og deres nærmeste familie. Og jeg spurgte altid at sige, hvad har været det bedste? Og hvad har været årsagen til, at du er blevet i virksomheden i 40 eller i nogle tilfælde 50 år? Og de 2 ting, der altid kom først, og i 9 ud af 10 tilfælde, der kom denne her først, det er at sige, jeg har nogle fantastiske arbejdskolleger. Og den anden, det er en fantastisk virksomhed. Og det er måske den almindelige kollegas måde at sige, jeg synes enormt godt om formålet, eller det vi gør, og det er spændende, og jeg har fået spændende arbejdsopgaver. Men det kom altid først det her med arbejdskollegerne. Og derfor så tror jeg egentlig siger, at altså den indre motivation eller arbejdslysten, det er noget, du kun kan beslutte dig for at have selv. Og det skal være noget, som er intens personligt for dig i den situation, du er i som menneske. Jeg kunne også sige jeg. Men den er påvirket, ikke mindst af kolleger. Og det er en af de ting, det er et helt andet emne, at det
det her med, at vi alle sammen i større eller mindre perioder sidder hjemme ved på vores eget kontor og kigger ind i en skærm, som du og jeg, vi gør nu. Jeg mener, at verden bliver en lille smule fattigere hele tiden på arbejdslyst. Tror du, at det er meget interessant, jeg tror, vi har haft polerne med i podcasten på det der område. En af investorerne i min gamle virksomhed er en dansker, der hedder David Heinemeier, som nu bor i USA, som har startet nogle store teknologivirksomheder. Jeg tror, han har omkring 700 medarbejdere. De arbejder alle sammen remote. Og så har jeg haft Knud Romer, forfatteren, debattøren inde, og harcelerer imod, at vi sidder bag vores skærm og mister vores menneskelighed. Hvor når vi springer 5 til 10 år frem, hvis det var i den ideelle verden for dig, sad I så alle sammen samlet hos Ørsted, har I en hybridløsning? Hvad tror du, hvad tænker du dybest set vil være bedst, og hvad tror du, der rent faktisk kommer til at ske, hvis man kan sige det sådan? Jeg tror, det der er bedst, det er, at vi er sammen med kollegerne 80% af tiden. Ikke altid, for jeg tror, der er nogen, som helt fundamentalt har brug for den fleksibilitet. Altså, det er mange år siden, jeg var småbørnsforældre, men hvor havde det været dejligt at have en højere grad af fleksibilitet til at kunne arbejde på nogle tidspunkter, der passede bedre ind i en ekstremt travlt småbørnsfamilies liv. Så på den måde tror jeg, at fleksibiliteten vil bestå, men jeg håber og tror meget på, at vi kommer lidt mere væk fra, at parkeringspladser og motorveje og så videre er tomme fredag og mandag. Jeg synes, det er for lidt samvær, og jeg synes, man svækker kulturen lidt, men jeg tror ikke, vi svinger tilbage til, at vi alle sammen skal være på kontoret hele tiden. Det tror jeg, det vil være principielle årsager, og jeg tror, vi tager noget væk. Men det her med, at alle har ret til at have 2-3 dage eller flere i enkelte tilfælde, hvor man siger, så arbejder du hvor som helst fra. Det kan godt være, at det kortsigtet er effektivt. Det kan godt være, at det giver en fleksibilitet i forhold til privatliv, hvor man bor. Men en virksomhedskultur og også den der følelse af tilhørsforholdet, ja, det er en del af noget større. Den tror jeg vil blive svækket. Hvor tror jeg så, vi ender? Jamen, jeg tror, vi ender nok et eller andet sted midt imellem, der hvor vi er nu, som jo er de fleste kan bare tage et par dage, hvis de vil. Og det er som sagt ofte mandag og fredag. Og så det, som jeg egentlig ser som det bedste, nemlig at vi er mest tilbage, men opretholder en fleksibilitet, som trods alt er lidt større, end den var end for 5 år siden. Vi skal til at runde af så småt. Også respekt for din meget travle kalender, som jeg sagde, inden vi gik i gang, er super taknemmelig for, at du vil bruge tiden her. Så jeg vil slutte af med det spørgsmål, som jeg ofte stiller. Og det er fordi gæsterne, som er med her i Extraordinary, det er nogen, som inspirerer mig, men heldigvis også mange andre. Og så er jeg nysgerrig på, og det må gerne være både en nulevende og en afdød. Det bliver svært at få den afløde i studiet, trods alt. Selvom AI og alt muligt andet. Hvad hvis du nu her til sidst, Mads, skulle sige, hvem vil du synes, det var inspirerende, at jeg snakkede med? Hvem har inspireret dig? Hvem kunne så sidde i stedet for et sted i verden foran en skærm og have den her godt en halv time samtale med mig? Ja. Jonas, jamen, det er et godt spørgsmål. Jeg er heldigvis inspireret af mange mennesker. De fleste af dem er nogen, jeg kender rigtig godt, som sagt. Altså det er både min hustru, men også mine direktionskolleger og så videre. Det er dem, der inspirerer mig mere. En person, jeg enormt gerne ville have haft en samtale med, men som ingen af os kan, det er Steve Jobs. Ikke mindst fordi jeg er så forskellig fra ham. Jeg synes langt fra, han gjorde alting perfekt. Jeg synes, hans menneskesyn på mange måder var forkert. Men jeg synes, man skal lære. Jeg synes, man skal lære af nogen, der tænker meget anderledes og meget forskelligt fra en, snarere end at opsøge dem, som tænker ens. Så altså, jeg kunne måske godt tænke mig
at gå i retning af nogen, som har valgt et helt andet spor. Jeg synes generelt, at vores folkevalgte politikere er et godt sted, fordi det er ikke nogen hemmelighed. De har ikke kongerigets højeste lønninger. De har de mest udsatte privatliv. Det er jaget vildt. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at få at tage en samtale med en politiker, som ikke nødvendigvis er dem, vi ser oftest. Og en, som jeg har enormt stor respekt for, også fordi hun var den første folkevalgte, der rejste sig offentligt og støttede mig og min virksomhed tilbage i den krise, vi havde i 2022. Det var Lisbeth Bech fra SF, som jeg ser som både en kompetent og et modigt menneske, uden at jeg hverken ideologisk eller politisk er enig med hende. Men hende kunne jeg måske sådan godt efter nærmere overvejelse anbefale at tage en snak med. Spændende, og hun er jo modsat Jobs nulevende, så det åbner jo op for nogle, for nogle andre muligheder. Ja. Præcis. Tusind tak, Mads, for at du vil prioritere tiden til det her. Jeg er sikker på, at dem, der sidder og lytter og ser med, har fået virkelig meget ud af det her. Så tak, og jeg håber, du får en fortsat god dag med mødre og kone og hund og andre gode ting her i livet. Tusind tak, Jonas. Det var fornøjelse. Mange tak for, at du lyttede til dette afsnit af Extraordinary. Husk at følge os herinde, så du automatisk får besked, når der kommer en ny episode. Du kan også altid gå ind på www.extraordinary.media. Tilmeld dig vores ugenlige nyhedsbrev, så du aldrig går glip af et spændende nyt afsnit af podcasten. Ha', eller nærmere skab, en fortsat god og meningsfyldt dag.